Hej. Velkommen til vores værelse. Det her det er Marklo's room. Vi skal ned og spise morgenmad lige om lidt. Og det her det er Alberte og Victorias seng. Chick brings all the boys to the yard and they're like. Og det er det toilettet. Chick brings all the boys to the yard and they're like. Og nu skal vi ned og spise bread. Så er der morgenmad, Malik. Smager godt. Smager godt? Mega godt. Hvad siger du, Milo? Smager også godt. Hvad med dig, Lejle? 10 og 10. 12 ud af 10. Hvad med? Jeg filmer. Taste test og pandekager. De er lidt for dårlige. Smager det godt? 7 ud af 10. Pandekager. Vi er på vej til skolen, og det tager 20 minutter at gå. Så tager det også en halv time at gå fra skolen til derude, hvor vi skal se slædehunden. Så det bliver hyggeligt. Og det er så tidligt. Vi er på Grønlandske skole i Sisimiut. Nu er vi i vores klasse. Ja, vi er i skole i Grønland og er sammen med 2A. Ja. Vi har engelsk. Ja. Med Malene og Laura og den grønlandske lærer. Ja. Hallo! Hej sammen, og her opdagen, de er faktisk mega søde, og jeg har lært, at der er 5. Hej Anna. Er du klar? Du skal gå så tæt på. Kom. Du er stadig tæt på. Nej, jeg er ikke, der er 05. Nå. Ja, kom. Okay, Hej. Vi er lige nu på en grønlandsk gymnasium. Hvad hedder skolen? Sisimiut hvad? GUX. Og vi er i gang med at have engelsk, og vi er i gang med... hvad er vi i gang med at have? Og det her, det var... Pia vil gerne være med. Ja. Okay, det her, det er vores gruppe. Hej. Det er faktisk 4,5 kroner. 4,5 kroner. Billigste. Sig hej til vloggen. Så er vi done. Det er sammen med vores grønlændere. Ja, hvis jeg Ja, det bliver sådan. Hvis jeg... holder ned på fast. Nej, den skubber til mig lige nu. Den ligger så seriøst ned. Prøv at se, nu ligger den. Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. And I don't know if I'm being foolish, don't know if I'm being wise, but it's something that I must believe in, and it's there when I look in your eyes. Hej, vi er tilbage fra hundestedet nu og fra skolen. Ja. Og vi ligger bare på hotelværelset. Trevligt. Chloe? Hvad får vi? Vi får et lasagne, og det hedder ikke til skole. Og så er vi også kød i stedet for kokød. Det smager af lort. Ej, jeg synes, det er Så, guys, nu er vi på vej i byen. Nej, men vi skal finde 3 barer. Ja, vi er lidt på... Og vi håber, en af dem er god. Ja, men vi har fundet en god, vi har snakket med de grønlændere, og de sagde, en var god, men den lukker om en time, så det er lidt nøjeren. Ja. Er du så sej militær? Okay, update er, at vi har gået rundt i en halv time, ja. Og vi har ikke fået noget fucking skid. Nej. Og det er så skuffende.
the yard and they're like, Log in.